aftalen. Det er helt fantastisk, det der sker nu. Det må være Lars Hjortshøj, der spiller hende her. Og vi starter med et billede, fordi ellers så vidste jeg, at I ville grine så højt, I ikke kunne høre, hvad hun sagde. Og hun snakker også rimelig sjovt. Jeg tror, det er det, jeg glæder mig mest til at vise. Det kan være, at jeg er ved at slå dig med den her pisk, som er hård. Du ved godt, at du skal have den her straf, men den her, den er bare for hård ved din hud i dag. Og så kan du sige for eksempel et pauseord som citron. Det kan være, at jeg skal piske dig, Bubber. Hvad skal masken gøre godt for? Ja, er det for at gemme sig, for så virker det ikke særlig godt. Ikke når man har så karakteristisk en hovedform. Så skal der flere masker til. Hun ligner en barberet bulldog. Man kan bare se hende stå helt anonym nede i Matas. Så skal jeg bruge 5 tuber. Vaseline. Ja, mine hænder er rigtig tørre. Citron. Ja. Det er pH-værdien i citron, der gør mine hænder rigtig tørre. Ja. Lad os se, hvad de